Vi mangler flere børn. Nogen set Niklas og Karoline. Nej, de er syge. Vi mangler stadig nogen, men det bliver til noget i dag. Godt. Det der er vigtigt er, at nogle af jer sikkert tænker, har jeg ikke hørt den sang før? Jo, kan jeg så kun sige. I har hørt den. Men disse børn her har nu øvet den så meget, så de vil gerne selv synge. Så I må godt sådan lige tænke ind i hovedet, den har jeg da hørt før. Men det vigtige er, at vi skal prøve i hvert fald at høre, hvad disse børn har at byde på stemmemæssigt. Og vi har Pernille med herovre til lige at veje stemmen, men jo, jeg tror, at hun siger, jo, den er god nok, lad os bare køre løs. Så nu prøver vi en gang. Og jeg lægger lige guitaren frem. Ja. Godt. Vi er klar. 1, 2, 3, 4. Sikke mange klokken slår, 13 slag, tiden går. Gæt gang i lille ven, hvor vi du skal hen. Til julevand, til juleland i Nisseland. Før med vandet, så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt, de sjov lille nissemand, elefanten, den måle han med mig. Der er nogen, som ikke vil, tro der er